Den sjoveste i truppen. Det må være Mads Randrup. Ja, han kommer med nogle guldkorn en gang imellem. Du må komme med nogle eksempler. Jamen, han kommer lidt med nogle... Jeg kan ikke lige komme med et konkret eksempel, men han kører rimelig meget på de unge i truppen. Sef, han mener, du er den sjoveste på holdet. Det må du have en kommentar til. Det forstår jeg ikke. Jeg er knæstør. Jeg er ikke særlig sjov. Du kan spørge min kæreste om det. Hun synes heller ikke, jeg er sjov. Hvad er det for nogle kommentarer, du kommer med til de unge mennesker, han taler om? Jeg ved ikke. Jeg tror, han bare skulle finde på et eller andet. Ja, der er ikke rigtig nogen på det her hold, der er særlig sjov. Det er det ikke. Sef? Han er sgu heller ikke særlig sjov. Det er han ikke. Der er jo ikke nogen, der forstår, hvad han siger. Han er ikke særlig skarp, så det snorer jeg 100% deroppe på den øverste.